Hej, i dag laver vi en kanon. Nu skal jeg lige ind på den der. Sådan der. Høj. Skal jeg lige finde noget vand. Jeg har lavet den, men jeg viser hvordan man laver den bagefter. Nu vil jeg bare lige vise dig hvordan man gør. Jeg kan lave den i dobbelt, hvor den skyder 2 af. Men det er sådan let. De er rigtig nemme at lave, hvis den bare skal skyde 1 af. Men ja. Man gør bare sådan her. Og så bam. Den skyder så ikke særlig langt, men alligevel den er sjov nok. Prøv at se. Vi tager hvilken som helst blok. Tager jeg bare en diamond. Og så bygger vi 8 hen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og så gør vi sådan her. Så vi bygger 9 hen, og så til siden. Og så op igen. Det her, det behøver man ikke, men det er bare sådan, det man kan stå på. Gør man lige sådan der og sådan der. Tager noget redstone. Så indtil videre så er den sådan her. Det var første ting man skal gøre. Man skal lige have en knap. Kan jeg lige godt sætte herover. Og vi mangler lige en ting mere. Høj. Så gør man sådan der. Ja, så gør man så. Jeg var lige i min egen verden der. Jeg ved ikke rigtig lige hvad der skete. Sådan der. Og så tager man, det har jeg der. Så gør man sådan der, sådan der. Sådan der, sådan høj. Sådan der. Sådan der er en tilbage. Og hvis der ikke er en tilbage, så springer det i luften. Og hvis I kommer høj. Og hvis I kommer til at fyre den her af først, så springer den i luften. Så kan den skyde. Man kan gøre sådan her. Hvor man bare stiller den sådan der, og så gør sådan her. Og så hop ned i vandet, og så gør sådan her. Og så bliver man selv skudt op i luften. Nej. Nå. Tak for svaret. Det er ikke sjovt, Jacob. Det var bare det. Ses.